klar, mand. Godt. Nu skal vi lave en interview. Okay. Vi laver interview. Du er ved og du flæsker bare. Bamse. Au. Det så det så kanon. Vil du det? Nej, jeg vil ikke så på igen. Au. Au. Det er så hurtigt væk. Au. Okay, kom til på folk. Gå væk. Stakker. Lille Lisa, fik en kandevogn. Jeg gider ikke lide der. Nå, jeg er dine. Ja, det vil jeg. Alle går væk. Vil du smage? De smager lige så godt som en rådden gulerod, sikkert. Se nu lige så mit. Det kan ikke. Ja, in the face. Jeg fik den lige over. Ja, jeg fik den i munden. Jeg tager i munden. Mundtær. Fordi min pige lige blev voldtaget af nogen. Ikke mig. Så var jeg også ikke. Sumo-brudning. Hej. Du kollapser du. Lav det. Ja. Men allerførst. Så